varmræs, og der sidder vi ude på siden, for der skal man jo det er fedt, hvis jeg vil have sådan en. Okay, hej, og jeg giver hånden af selvfølgelig, ikke? Du er ikke så mange. Jeg hedder Thomas Kriden Fandlund, og jeg har en virksomhed, der hedder e-learning specialist, og så er jeg også e-learning specialist. Jeg har 15 års erfaring fra e-learning. Jeg startede som programmør på et forlag, der hedder Systime, som er sådan et undervisningsforlag, som I måske kender, hvor vi lavede undervisningsmateriale, digitalt undervisningsmateriale på CD-ROM. Dengang. Those were the days. Simpelthen. Jeg har kunder i Danmark, flest i Danmark, også nogle i Europa, nogle i USA og så i Asien. Og jeg har ekspertise inden for udvikling af e-learning, og så, det gjorde jeg jo i starten, og så her de sidste 4-5 år, der har jeg interesseret mig meget for evidensbaseret instructional design, altså skal vi have billeder sammen, og interesseret mig for, hvordan hjernen er skruet sammen i forhold til det. Det kan man nå temmelig langt ud af. Jeg har taget en certificering i det også. Og selvfølgelig interesserer mig for læring, hvordan vi lærer, hvad der sker i hovedet på os. Har du fundet ud af det? Ja. Det er noget med at blive påvirket af udefrakommende faktorer og indefrakommende og sådan noget. Der er nogle af de gamle mestre, der har ret også, men det er sådan ret kompliceret, ikke? Jeg er der ikke helt. Så ved jeg en masse om skoven, lidt for meget, og så er jeg også programmør. Det vil jeg starte med. E-learning specialist, det er en familievirksomhed, den har jeg sammen med min hustru, programmør. Min mor er bogholder, og så har vi hyret et fly ud, fordi vi måtte ud for familien til at finde en god webdesigner, der kendte. Det vi egentlig laver, vi laver ikke ret meget e-learning, vi laver en kickstart. Altså jeg var sådan noget, hvor vi tager ud til virksomheder, som ikke ved noget om e-learning og skal i gang. Eller nogen, der skal videre fra, hvor de er. Så siger jeg, det her det er skov, og det her det er LMS, og hvis du skal formidle sådan og sådan, så skal du have fokus på det og det. Så det er det, jeg egentlig gør mest. Hjælper nogle virksomheder i gang. Så har vi lavet et LMS, sådan egentlig mest af noget i starten, fordi vi havde en kunde, som synes, de LMS'er, der fandtes, de kunne for meget og var for store. Så har vi lavet et LMS, rigtigt LMS, og på den der har vi Qualicare, som I måske kender, der leverer de leverer uddannelse til kommunerne. Jeg har 10 kommuner i Danmark, blandt andet TrygSource. Altså jeg kender godt den verden der, men i teknikleverandør, så er det Coldplast og Fact, kan vi lige få på den også. Og så vil jeg have noget mobilt, som jeg kan prøve at vise jer, som går ind i tilkagen med noget, der hedder Effective Learning, som hvor vi har lavet noget, der hedder Effective Habits platform, hvor vi er mere fokuseret på, hvad folk fanger nogle vaner, frem for at de ved noget. Så vi vil også gerne have, at de ved noget, men vi vil heller helst have, at de gør noget. Så det kan jeg prøve at vise jer. Jeg vil lige sige, fordi I sidder og siger, at jamen, der er så mange udfordringer, og vi er så og vi er bagefter. Sådan noget. Jeg var i Kina sidste år 3 uger over at lære noget, der hedder Chinese Academy of Governance og uddanne embedsmænd. De er ved at opbygge en centraladministration, og bare sådan noget som sygesikring, det fik de for 10 år siden. Og de er milliarder mennesker, og prøv at tænke, hvor mange embedsmænd, der skal administrere de regler der. Så det er kun e-learning, der kan lade sig gøre derovre. Deres udgangspunkt, bare sådan lige få en feel good, det er, at de leverer, de har sat det system, så de har sådan en professor, der sidder i og så snakker han bare som en maskingevær derude. Og så filmer de det, og så har de sådan en teori om, at hvis man eksponerer folk for den video, så lærer de det nok. Så har de fundet ud af, at folk de faktisk sidder og tapper væk, sidder og laver noget andet imens. Så har de forsøgt at løse det problem med teknik, sådan så man ikke kan sådan tage fokus tilbage igen. Så har de så fundet ud af, at folk de kan finde på at gå væk fra skærmen, mens den kører. Det er de så begyndt at prøve på at løse ved, at den så stopper en gang imellem, ligesom en netbank. Du har ikke rørt musen i 5 minutter, er du her endnu-agtigt. Så sådan, det er helt klart en rigtig god måde at bruge en masse penge på. Vi kan forekomme, men det er der, de er, så synes jeg alligevel, vi er et godt sted. Jeg har bedre udgangspunkt i hvert fald. Men de skal da have, i hvert fald for, at de meget gerne lærer. Det er meget spændende. Okay, det som jeg gerne vil have, at I får ud af, det er selvfølgelig synkroniseret
vil kende. Men det er, jeg vil gerne have, at I får en generel viden om, hvad Tincan er. Så jeg ved, hvad ligesom perspektivet er, ikke, og også om den sådan, altså efter min lige så godt afsløret. Jeg synes ikke helt, den sådan er helt moden, men jeg synes, den er meget spændende. Men det kan I jo selv vurdere, når I har set, hvad jeg har hørt, hvad jeg har fortalt. Så lige giver sådan et perspektiv på, hvad forskellen på SCORM-standarden og Tincan er, og hvad der er fordele og ulemper ved Tincan. Og så vil jeg vise jer nogle konkrete eksempler på anvendelse. Det er en lille smule svært, for der findes ikke særlig mange værktøjer at gøre det. Men så vil jeg vise jer nogle eksempler, som kunne være lavet med Tincan. Så vil jeg vise jer, hvor Tincan er i dag, sådan rent teknisk. Det, ja, altså, i grove træk, så snakker vi SCORM Cloud og Storyline. Noget af den artikel, Storyline. Noget af den point. Og så har jeg et oplæg til, hvad I kunne bruge Tincan til regionerne, til diskussioner, til nogle forslag, nogle ting, jeg har forestillet mig. Okay. Og her er agendaen, det skulle gerne følge læringsmålet. Så jeg vil gerne starte med SCORM. Hvad det er, hvad er begrænsningerne i det, det kan være, I kan byde ind med nogen, det er også, hvis det er på nogen. Noget om baggrund for Tincan, hvad det er, og noget teknik, fordele, ulemper, nogle eksempler, og så Tincan-regionerne. Så det okay. Lad os lige kigge på SCORM. Så før SCORM, så var genbrug af kurser, det var svært og dyrt. Fordi alle kurser, de blev udviklet, de hang typisk sammen med det system, som de skulle afvikles i, og de var udviklet af, altså de var proprietære udviklet af dem, der havde lavet det system, der skulle styres i. Så kurser for forskellige udbydere, de fungerede ikke i samme LMS, og der fandtes derfor så heller ikke nogen standardiserede udviklingsværktøjer til at udvikle det her indhold. Som for eksempel, hvis I kender Storyline, eller Captivate, eller Tobook, eller Vectora, eller nogle af de her programmer her. Så det fandtes ikke, derfor så var udviklingen dyr, og hvis man så fandt ud af, at man var strandet på en forkert platform, så var man på den. Så fandt det amerikanske militær ud af, at de har nogle 4 reviews om hver århundrede. De kigger 25 år frem og tænker, hvad har vi brug for? Og de fandt ud af, at vi har brug for noget tracking-system. Velkommen. Nej. Hej, velkommen. Jeg er lige ved at give et perspektiv på Tincan, hvor vi starter med SCORM, og så håber jeg kommer hurtigt igennem det her, fordi at snakke om sådan nogle standarder, det er næsten lige så interessant som at snakke om stikkontaktudformning. Altså det er jo super vigtigt, men det kan godt blive meget teknisk, så jeg skal prøve at skåne jer for de allerværste teknikaliteter. Men pointen med at vise det her, det er, at det er forankret SCORM er forankret i en amerikansk organisation, der hedder Advanced Distributed Learning, ADL hedder de. Det er så også dem, der er skyld i Tincan, og derfor er det meget ret lige for dem placeret. Og det var sådan, at det var Bill Clinton, der simpelthen satte i gang det her SCORM. SCORM, det står for Shareable Content Object Resource Model. Hvor mange af jer arbejder med, hvor mange af jer ved, hvad SCORM er? Godt. Så prøver vi lige sådan her. Så er der lidt til altså. Altså, SCORM er den standard, man bruger til at tracke indhold, et kursus i et learning management system, sådan, så hvis jeg kan blive tildelt et kursus i tryksårsforebyggelse, og så kan jeg gå ind og tage en test og se nogle videoer, og så vil den så kunne se, hvad jeg har svaret, og finde ud af, om jeg har bestået eller ikke bestået, og som sagt, hvad jeg har svaret på spørgsmål, og det kan man så, for eksempel, så kan man så typisk trække statistik ud på det at se, om en eller anden bestemt enhed har svært ved et eller andet emne, og så kan man forbedre uddannelsesindsatsen på det. Det er sådan typisk det, der er ideen bag det. SCORM, det er så de facto standard for e-learning, og den gemmer ikke ret meget, men den gemmer svar på spørgsmål, den tid man har brugt, og om man er complete, og altså om man er færdig med en aktivitet eller ej.
Det er også det, som er skyld i, at hvis man forlader et kursus og kommer tilbage til det igen, at så spørger man, vil du starte, hvorfra du slap? Det hedder bookmarking. Det er der mange LMS'er, der synes, at det er en unik feature ved deres. Det er altså Skov, der svarer det. Noget af det, der er rigtig vigtigt, og det synes jeg er rigtig vigtigt også, hvis når du sådan kigger fremad, det er, at indholdet og det der tracker indholdet, det er 2 adskilte ting. Det er rigtig vigtigt, at hvis man laver et kursus, at man så kan tage det fra Region Sjællands LMS og putte det over i Region Hovedstadens LMS, altså at man kan flytte det frem og tilbage, hvorimod der findes rigtig mange learning management systemer, hvor man kan lave kursusindhold online. Og hvis man så kan man ikke tage det fra det ene til det andet. Man kan heller ikke, man hænger også ligesom på den platform, man har lavet det på. Så det er rigtig vigtigt, at de 2 ting er adskilt. Det er faktisk en af grundene til, at man lavede Storm til at begynde med, at det er stadigvæk et godt og sundt princip. Storm er sådan helt teknisk en JavaScript-baseret protokol, og sådan for teknikere, så vil de sige, at det er en antikveret måde at gøre det på, men det var det bedste, man kunne komme op med der i 2001. Så her er det, der gerne skulle vise, at den er adskilt de 2. Så her, hvis vi forestiller os, at her er et learning management system, så går kursisten på learning management, logger på learning management systemet og klikker på et link, altså simpelthen. Og så åbner der sig et kursus, som bliver leveret ned til brugeren, og så sender det kursus, det link her, det sender så information via JavaScript tilbage til learning management systemet. Og det her, sådan lidt populært sagt, det er det, der er Storm. Så hvis vi bruger billedet med stikkontakten før, så er Storm, altså hvis hele verdens stikkontakter var Storm-kompatible, så havde vi ikke brug for de her amerikanske stikomformer og alt sådan noget, ikke? Så det er det, der er mit billede på det, og hvis vi så siger, at for eksempel kursus, det kunne så godt være en hårdtør, vi kunne putte i, men det kunne også godt være en mikrobølgeovn, ikke? Og strøm, den der leverer strøm, kunne både være et vandværk, det kunne være et atomkraftværk, ikke? Og det siger Storm ikke noget om. Storm er stikkontaktudformning. Okay? Og så lige for at få sådan en lidt sætte et perspektiv på teknologi. Er der nogen af jer, der kan huske, hvordan livet var før Facebook og iPhone? Ja. Men det fylder meget, ikke? Bare for at sige, at det her slide, det plejer at være godt for folk, som sidder og er bekymrede for, om de skal vælge Storm som platform. At Storm er en pæn moden standard med de begrænsninger, vi nu har. Nu er vi så ved Tincan API version 1. Problemer med Storm. Er der nogen, så har lyst til at lige byde ind med? Du kender lidt til Storm her. Ja, jeg synes problemet er... et af problemet kan være, at det LMS, er det nu helt Storm-agtigt, der har vi haft nogle problemer med, for eksempel sådan som Plantoløn, ikke? Det var måske Storm, men det var ikke helt igennem. Det andet er, at det er ikke noget nemt sprog, og det er overkill. Det kan alt for mange ting, det vil sige, man er nødt til at frasortere, det kan man så også bare gøre, ikke? Man kan jo tracke meget mere end det, du siger, og man kan jo tracke hele til musikkrig stort set, ja. Det man vil, ikke? Og det er jo bare enorme mængder af information, der bliver lavet, og har man brug for det? Nej, det har man. Nej. Men så synes jeg måske, at når man så har lavet sine små former, ikke, så kan man smide dem over, ikke? Og så fungerer det egentlig meget godt. Så er der jo Storm Cloud, man kan ud og teste, ja. Og det er jo fint nok. Ja, så det er kompliceret, sådan lidt stift, altså det er lidt... Det er stift, ja. Er der andre? Jeg har nogle her, nogle altså det er JavaScript-baseret, så det kan ikke sende tracking data fra enheder, der ikke snakker JavaScript. Altså så en mobiltelefon er et rigtig godt eksempel. Altså man kunne godt forestille sig, at man vil lave en app, en rigtig app, ikke en webapp, en rigtig app, hvor man gerne vil tracke et eller andet. Altså det kan ikke, altså, det kan godt måske snakke JavaScript, men så skal det, men problemet med Storm er, at så skal man logge på et LMS inde i en browser. Man kan simpelthen ikke sende noget fra en mobiltelefon og så ind i learning management system. Og det er blandt andet det er et problem med det Storm. Altså det skal åbnes fra et LMS, og der sker jo rigtig meget læring, som ikke starter i et LMS. Det kan ikke køre offline.
Altså man skal forestille sig, at man har sin tablet, man har sin iPad, og det er den idé nu, det apparat man har, man skal ud og flyve, og man vil gerne lige sidde og tage et kursus. Så sætter man sig på flyverne, der er ikke nogen internetforbindelse, man sidder og ser en eller anden kursus. Det kan man ikke med SCORM, fordi den kræver, at der er forbindelse til LMS'et. Der er lavet nogle tricks, som gør, at man godt kan og sådan noget, men altså det er ikke sådan bygget ind i standarden, gør det ikke nemt i hvert fald at tracke offer. Og man kan ikke gemme mere end et LMS. Og der er der nogle perspektiver i forhold til sådan noget personligt. Forestille sig, at alle ens kompetencer var udtrykt med Tincan, og det så fuldt med medarbejdere, eller med personen gennem hele livet, og man så kunne tage det med til forskellige arbejdspladser. Og det er jo sådan lidt et perspektiv, der ligger i Tincan, som vi skal komme ind på lidt senere. Og så er det ret begrænset, hvad for en slags læring man kan tracke. Altså hvis nu, at I er her i dag, altså vi håber, I lærer noget på en eller anden måde, I får noget af det her. Sådan en ting som i dag kan vi ikke beskrive med SCORM. Vi kan heller ikke beskrive hvis vi nu forestiller sig, at en kirurg, han har en eller anden simulator, hvor han lærer at operere på hjerter eller sådan et eller andet, eller en pilot, der lærer at lande fly eller et eller andet. Den slags kan vi heller ikke tracke med SCORM. Vi kan godt skrive det ind i LMS'et, at nu har den og den lært at operere hjerter på det og det niveau, men det er ikke SCORM-kompatibelt, og derfor hænger den information inde i learning management systemet. Vi kan ikke få den ud på nogle standardiserede. Og SCORM siger heller ikke noget om, hvordan man data gemmes i learning management systemet, så det er svært at udvikle til data mellem forskellige systemer. Okay. Så kom Tincan. Og baggrunden for Tincan er, at den hedder SCORM 2004, 4th edition, det var den sidste version på den. Det blev mere og mere komplekst, og det kunne alligevel ikke rigtig følge med udviklingen, og det mest morsomme ved det hele, I får slidesene her, så behøver jeg ikke, men mest morsomme var, at i SCORM, man må ikke gå fra et SCORM-modul til et andet SCORM-modul, så man må for eksempel ikke gå fra et modul om om tryksår til diabetiske fodsår inde i learning management system. Der er nogle regler, som siger, det må vi ikke, fordi at de må ikke være afhængige af hinanden. Det er sådan et problem. Det er simpelthen det, hele verden vil gerne kunne det der. Og så opfandt man noget, der hedder simple sequencing, som så siger, bare sådan nogle regler. Og det eneste ikke var, det var simpelt. Det var simpelthen umuligt at finde ud af. Og der er ingen, der bruger det, og der er ikke nogen, der implementerede det. Så det var sådan ligesom, at de prøvede, og så kom simpelthen til kanten af, hvad man kunne med det der med SCORM. Og det vil sige, og der var utrolig frustration over, hvor begrænset det var. Så det førte til forskellige initiativer. Der var noget, der hed LETSI, som holdt en konference i marts 2008, som var et forsøg på at gøre lidt mere internationalt forankret. Samtidig var der nogen, der snakkede om, at ADL ville fortsætte med SCORM 2.0 i 2 forskellige spor, og det var helt lidt forvirrende dengang, og ikke særlig, hvis man gerne vil have standardisering, så vil man ikke have 2 forskellige spor, så vil man gerne have det sammen. Og ADL, som er dem, som har udviklet SCORM, de endte så heldigvis med at lave et udbud, som nogen, der hedder Rustici Software, de vandt. Og de gennemførte en ret åben proces, hvor mange, altså alle dem, der havde lyst, havde mulighed for at bidrage med input. Altså i princippet så kunne jeg have gået, eller ikke i princippet, jeg kunne have gået ind og bidraget med input til processen. Der var fora, og man kunne melde til og sådan noget, og de interviewede også nogle hvad skal man sige, nøglevirksomheder, nøglepersoner. Men det var en ret åben proces. Lige om de her Rustici, fordi der tænker jeg, det vil jeg godt lige knytte på om. Det er rigtig solidt firma, og ham, der har startet firmaet, han har en stor kapacitet på området. De har lavet det her SCORM Cloud, som jeg godt lige vil gøre igen. Hvad var det? Der. SCORM Cloud. Hvis I nu på et eller andet tidspunkt får problemer med jeres learning management system og jeres indhold, og dem, der har lavet jeres learning management system, siger, at det er kursets skyld, og dem, der har lavet kurset, de siger, at det er learning management systemets skyld, så plejer SCORM Cloud at være sådan en reference-LMS. Hvis det dur i SCORM Cloud,
Så er der ikke noget galt med kursen. Sådan plejer man, altså, og vi har selv lavet et learning management system, og det er sådan ligesom det, vi siger, når vi laver support. Så hvis det ikke duer i Storm Cloud, så skal de få det til at due i Storm Cloud først. Hvis det, så mener, så det er rigtig godt, at det er simpelthen en rigtig god ressource. Og så kan man jo også bruge det til at distribuere kurser fra. De har også været en rigtig god ressource. I snakkede før om sådan at have overblik over e-learning-verdenen og hvad der er. Sådan rigtig god ressource, der hedder e-learning Atlas, hvor de har forsøgt at samle hele verden. Alt, der i hele verden har noget at gøre med e-learning. Så der er noget med 500 learning management systemer i, og der er forskellige sites, hvor man kan købe færdiglavede kurser og alt sådan noget der. Det garanterer ikke for kvaliteten, og rigtig meget af det færdiglavede e-learning der, det er noget braps. Men det er altså en ret fed ressource, ikke det står. Så står de også bag en række værktøjers standardimplementering, så for eksempel hvis man bruger Articulate Storyline, som er sådan et forfatterværktøj til at lave kurser i, så er det faktisk dem, der har lavet Storm og Tinkan-motoren i den. Så den her de licenseret ud. Så har de lavet noget, der hedder en slags Tinkan LMS, det hedder LRS. Så. Nå, hvad er Tinkan? Tinkan, altså det er lidt ked af med Tinkan, det er, at der går sådan en buzzword bingo i den, helt fra starten, og det er sådan lidt ærgerligt, altså med sådan noget her. Altså, de gennemførte jo den her proces, den her åbne proces, det hed Tinkan Project. Det var det, og det endte så ud med et API, som hedder Tinkan API, som så bliver forkortet TC API, for det er jo amerikansk. Vi kan finde forkortelser, så gør vi det. Nu er de så omdøbt det til Experience API. Ligesom dengang Windows XP kom, der var det også noget med experience. Men altså, det ændrer jo ikke ved, altså navnet ændrer jo ikke ved de gode tanker, der ligger bag. Det er bare så vi får, hvis I støder på det ene eller det andet og sådan noget, det er altså det, der ligger bag. Altså, og XAPI, det ser også sexet ud, ikke? Det er version 1, det er open source, og det er styret af ADL. Og sådan teknisk, så er det noget, der hedder et RESTful Web API, der overfører data i JSON-format. Jeg skal vise noget af det, det behøver vi altså skal vi ikke mere ind i. Det er lige meget. Det her nedenunder, det er stikkontaktudformning. Men det har nogle konsekvenser for, altså nogle gode ting, vi kan gøre med det. Det bruger noget, der hedder OAuth til at kende bruger. Hvis I nogensinde har prøvet på at oprette, gå ind på et eller andet site, I aldrig har været på, så siger den opret dig selv med Facebook eller med en eller anden, men så trykker jeg på Facebook, og så siger ja, så er det det, der ligger nedenunder. Det vil sige, det gør det jo nemmere at vide, hvem man er. Det er ret smart faktisk. Det her, det er roden, altså det er simpelthen fundamentet for Tinkan, det er tankerne bag det. Actor, verb, object. Og tanken er, at det her, det beskriver alle former for læring, der kan ske overhovedet i hele universet, ever. Der kommer den sætning, vi bruger hele tiden til at beskrive. Jeg gjorde det her. Jeg deltog i den her konference. Jeg svarede på de her spørgsmål. Jeg bestod den her test. Jeg læste den her bog. Jeg så den her video. Det er kernen i Tinkan. Som I kan se, så jeg klippet lige fra min Facebook-side i aftes. Fordi det her, det er de heldigvis bygget om på en standard. Det hedder Activity Streams, som er et format til at syndikere, altså til at trække social information ud til de forskellige steder. Så det her, det er i sådan et Activity Stream format. Det her, det kan I godt se. Der står Henrik Matthorn deltager i, altså object, verb, eller actor, object, verb, ikke? Her er nogle eksempler. Jeg kan godt lide billedet af den her tiger. Jeg kommenterede på billedet af tiger med et eller andet resultat. Jeg uploadede billedet af en kat. Og så er det så blevet udbygget til, for at ligesom understøtte lidt mere tracking, at vi siger, altså brugeren et eller andet udsagnsord med et eller andet objekt med et resultat i en eller anden sammenhæng. På et eksempel med sammenhæng, det er, at for eksempel på engelsk, så kan det være Thomas fired a gun.
Så kan det være, at så er jeg jo skudt, men fired kan også betyde at fyre en person, for eksempel. Så kan man putte kontekst på herinde. Og det kan være alt, det er sådan lidt rodbombe. Det kan være alt, det kan være et certifikat, det kan være en attachment, det kan være alt muligt. Men det er i erkendelse af, at de her verber kan misforstås. Det fungerer sådan her. Altså det er tænkt sådan her, at man har nogle læringsexperiences, så der er det der X, som for eksempel at se, som at tage et e-learning-kursus. Så jeg tager et e-learning-kursus, det bliver sendt op til et LRS, som står for Learning Record Store. Det kan også være, at jeg tager et eller andet spil, som det kan være, at jeg skal spille SimCity, fordi jeg skal lære noget byplanlægning eller vandforsyning, eller hvad ved jeg. Det kan være en eller anden simulator, flysimulator, eller noget der kirurgi-simulator, eller et eller andet, altså alle mulige forskellige dimser, der kan sende noget. Det kan være, at Thomas har læst en blogartikel af en eller anden, altså det kan gemme alt muligt. Jeg har set en YouTube-video. Men hele gerne lidt, at data bliver samlet op i det her LRS. Og LRS kan være en del af et learning management system, eller det kan være en selvstændig platform. Okay? Altså typisk den forståelse, mange har det, at learning management system er nu, det er et kæmpe system, der kan en hel masse. Det behøver det ikke at være, det står der ikke i skoven, men det er det typisk. Og derfor kunne man godt forestille sig, at nogen vil lave et LRS, der ikke kan ret meget andet end bare lige at track nogle kurser, ikke også? Det står der ikke noget om i standard. Nu vil jeg lige fortælle jer lidt om de her tre forskellige ting, de her, altså actor, verb og object. Så en actor, det er en identitet, det er citeret fra standarden, som ligger frit tilgængeligt på nettet. Men altså det her det er en identitet, eller en persona. Det kunne for eksempel være administrator. Det er jo ikke en, altså det kunne være forskellige mennesker der. Det kunne være Mickey Mouse, en eller anden persona. Det kan også være en gruppe, det synes jeg er interessant. Så vi kunne godt tracke, at vi sammen her har været her. Altså det er jo interessant i forhold til at tracke uformelt og mere. Og også grupper kan være anonyme eller bestå af identificerede individer. Så det kunne være, vi var til grøn koncert, det vil så ikke være, det vil nok være en stor klumpgruppe. Og her kan I se, sådan ser det ud. Og det her, det er JSON-format, det er virkelig rigtig kedeligt. Men det vil sige, når man så, og i det her tilfælde, så kan vi se, at en actor, det er så i det her tilfælde, så er det beskrevet som en person, og det her, det er en konto på det her domæne, for eksempel, som har det her navn eller ID. Så kan vi pege det hen til en eller anden person. Det kan også være en e-mailadresse. Og så kan vi henføre den her actor til en eller anden, til en person eller en gruppe af personer. Verb, så siger den, at det definerer den handling, der sker mellem actor og activity. Det er altså et verbum for hulen, altså. Men det skal jo stå. Noget lidt spændende her, det er, at Tinkan specificerer ikke nogen verber, som sådan noget, altså sådan læste, eller gjorde, eller spiste, eller det holder de sig fra og sige et eller andet. Der kan jeg se nogle problemer fremadrettet, at der kan opstå uenighed om, hvad for et verbum vi bruger til vi oplevede, eller vi, hvad ved jeg. Altså der kan være nogle forskellige, i hvert fald lidt forskellige opfattelser af, hvad man lægger i et bestemt verbum, ikke? For eksempel mestrede. På hvilket niveau? Nå, men det fjernede de lige inden version 1, så fjernede de en liste ud med læste og bestod og alt sådan noget der. Men altså Storyline bruger de her, for eksempel, Storyline er et værktøj til at lave kurserne, de bruger past, experienced, answered, attempted, correctly answered og completed. Det her link hernede, det er... Ja, det må du være. Hvad ligger der med experience? Experienced, det er... hvis man har set typisk i Storm, kan man kun tracke spørgsmål, ikke? Men med Tinkan kan man faktisk tracke, at man har experienced et slide. Du så det. Det er det, der ligger i det. Altså hvis man er åben? Man har set det, man er gået forbi det. Okay. Ja. Det kan godt være, man har lavet kaffe, men man har experienced det. Okay. Der er en hjemmeside her, link her, hvor I kan gå op og se et forsøg på at begynde at organisere forskellige verbs.
Og altså det bliver lidt, når jeg ser det, så tænker jeg, at det er lidt for tidligt at gå i gang med det her. Men altså, filosofien er god. Her er et eksempel på et verb. Der er de jo tænkt sig om, fordi her er et eksempel på det, som ran. Det kan være, jeg, Thomas, løb Copenhagen Marathon in my dreams, men altså, det kunne være noget det, ligesom vi ville skrive ned den her oplevelse, jeg har haft. Og så har de betydningen her, løb, altså flyttede sig en afstand, og vis ran, Thomas ran en eller anden afstand, er på spansk, correo. Og så kan der stå dansk løb. Thomas løb et eller andet. Så det her verbum er ikke nødvendigvis engelsk. Så completed kan godt på i LRS, kan der godt stå afsluttet på pænt dansk. Og det er jo rart. Den der travel distance, det er så den der kontekst. Det er konteksten, ja. Og det er for eksempel, hvis man nu siger, de siger sådan noget med sådan nogle ord, som for eksempel fired, står i standard, at det er sådan nogle, som er, det der på godt engelsk hedder, ambiguous tvetydige, at der må man så selvfølgelig bruge ordet i beskrivelsen af, hvad for en betydning man prøver på at forklare. Så hvis man mener at skrive fired i betydning afskediget, så vil man skrive på dansk fyret, parentes afskediget, altså i stedet for fyret med 3. Ikke? Så det er ligesom det, der ligger i det. Et objekt, det synes jeg er rigtig fedt, det her. Et objekt, det kan være en aktivitet, det kan også være en person, det kan også være en understatement, det skal forklare, altså et udsagn. For eksempel, Thomas kunne godt lide det, som Kenneth skrev om det her billede. Så det er også et objekt. Så det er i hvert fald, det er this i den her sætning, I did this. Og det vil sige for eksempel, Jeff wrote an essay about hiking. Så er essay about hiking, det er objekt, det er klart, ikke? Altså, det er ligesom Københavns Marathon. Det kan også være en person. Så det kunne være, at Nelly interviewede Jeff. Så den slags kan man også gemme med standarden. Og det vil sige, altså man kan faktisk, hvis man tænker det her lidt bredt, så kan man bruge det til rigtig meget dataopsamling struktureret i virkeligheden. Så er sådan helt god den her med, altså at Nelly kommenterede på noget, på et udsagn af de her ovenpå også. Det er det, der ligger i. Så lige parentes bemærket, at når man konverterer nogle af de her forfatterværktøjer, der godt kan tilkende nu, som for eksempel artikelhistorie eller lektorier, så bliver spørgsmålene, altså svar på spørgsmålene, de bliver gemt i sådan en aktivitet inde i objektet. Det vil sige, Thomas besvarede spørgsmålet på side 4, som har den her tekst besvaret. Og det var rigtigt. Eller sådan. Altså, det er der, det bliver gemt, ikke? Okay. Det her nu. Altså man kan fordele ved tilkende, at man kan gemme næsten al slags aktivitet med actor, verb, object. Måske den er næsten bare sådan lidt formelt. Jeg er svært ved at komme i tanke om noget, man ikke kan gemme. Man kan i princippet både rumme offline og online læring, altså forstået på den måde, at nu lærer jeg noget, det er jo online, det er offline, altså vi er ikke kukket op til et learning management system, vi er sammen, sådan fysisk. Og online. Det kan også være formel og uformel læring, ikke? Altså det kan være, at vi har taget en eller anden certificering, det kan også være, at vi har set en YouTube-video. Altså, så er jo ikke noget om, hvad vi får ud af den, men det kan vi registrere. Registrering af en læring, altså af læring, behøver ikke at ske af aktiviteten selv. Det var jeg inde på lidt tidligere. Altså, hvor i skoven, der tager man et e-learning-kursus, og til sidst så trykker man sæt resultatet, og så sender den resultatet op til learning management-systemet. Så er det ligesom den der er ansvarlig for at sende det. Her kunne man forestille sig, at en sekretær gik ind og tastede ind, eller at man fik automatiseret det og trak det fra et eller andet system, deltagerlisten i en eller anden konference, og så kom det ind i learning management-systemet. Vel at mærke på en standardiseret måde, fordi det kan man også godt i mange learning management-systemer nu. Men så er det ikke SCORM-baseret, så kan man ikke få det med ud, det vil sige, så får man kun formaliseret læring med ud. Så det kan køre på mange forskellige devices. Der er ikke noget krav om konstant netværk, og det kræver ikke en browser. Så man kunne forestille sig, at
Thomas tog en kop stor espresso fra mig. Altså det er lige før man... For eksempel så, vi havde jo den der, vi lavede en hjemmeside med medicinadministration, som afslutter med en test. Ja. Og det er jo egentlig det, som vi trackede. Det var hvem, der har været inde og taget testen. Mens at hele den her hjemmeside her med alverdens videoer og information og så videre, anede jo rent faktisk ikke, hvad folk så havde været inde og bruge det til, og om de havde været inde og bruge det. Ja. Og det er jo sådan noget, som den så vi kunne gøre sådan per automatik, altså så går man ind og klikker på en YouTube-video eller på en video, og så ville den egentlig kunne, hvis jeg havde valgt, at den skulle registrere det, så kunne jeg så se det et eller andet sted. Ja. At den så var blevet registreret, at den her bruger havde været inde, eller den gruppe havde været inde og se den video. Ja. Og altså hvis man kigger på de der Kirkpatricks evalueringslevels, hvor man typisk nok kommer til at teste brugeren allerhøjst, eller man kan spørge brugeren eller teste brugeren, men det der med, det vi i virkeligheden er mest interesseret i, når vi uddanner folk, det er, at de rent faktisk gør noget ude i den virkelige verden. Altså, hvis der er for mange utilsigtede hændelser, så vil vi gerne have, at de holder op med at dosere medicin i voksendoser til børn, eller sådan et eller andet. Det vil sige, at den slags altså handlinger ude i den virkelige verden, kunne i princippet tracke med det her, og så kunne vi korrelere. Det kan være svært, men vi kunne prøve at korrelere. Der er i hvert fald et framework, eller et system til, at man kunne gøre det med. Ikke? Fordi det er bare, jeg gjorde noget. Jeg gjorde ikke noget af os at gøre noget, han er sagt. Men man skal jo være online på et eller andet tidspunkt. Man skal jo have som noget, ikke? Altså, du kan arbejde offline, men så skal du også være online. Lige præcis. Det er rigtigt. Men man kan godt forestille sig for eksempel en telefon, en iPhone-app, hvor den holder styr på de data, den holder styr på data, og så, nu er vi online selv. Det kan man godt, hvor i Storm, der skal man snyde indholdet til at tro, at der er et LMS. Altså snyde med sådan en snydebrowser, det er noget værd. Så den kan også bruge sådan små lokale minidatabaser, som gemmer, eller... Det kunne man i princippet, ja, fordi du kunne have det. For eksempel, jeg var ude for, jeg blev spurgt, om vi kunne byde på Learning Manage, e-learning på et krydstogtskib ude af Southampton. Altså til personalet, mens de er ombord på det her 3 måneder, ikke? Og så vil de gerne kunne uddanne det, når de har lidt fri. Og de har ikke råd til at have internetadgang. Altså på sådan en krydstogtskib, det er gæsterne, fordi det er satellit. Og det vil sige, så ville det jo være rigtig smart, hvis man kunne have et learning management system med på skibet rundt. Men det er jo ikke særlig fikst, hvis man vil samle ind på alle de her forskellige krydstogtskib. Men med det her med LRS-tankegangen, så siger man, at det, der går ind, skal også kunne komme ud. Så der vil man faktisk kunne lægge et LRS på skibets lokale intranet. Så kunne de tilgå det over det lokale intranet, og når de så kom i havn, så kunne de sende det til et eller andet samlet. Og det er jo super smart, altså. Ja, man kan, som jeg også var inde på, man kan tracke slides. Altså, jeg experienced det her billede, hvor i Skorm, der kan man kun tracke, at man har svaret på et spørgsmål. Så er de helt holdt op med, at de beskæftiger sig ikke med sequencing. De siger, at det må indholdet selv tage sig af. Så hvis man har lyst til i et tryksårskursus og linke til noget e-learning om diabetiske fodsår eller bensår eller et eller andet, så det her Skorm, eller undskyld, det her Tilkan ikke noget, som det er ligeglad med. Fuldstændig. Og det er jo både godt at sige. Hvis der er noget, der ikke dur, hvis linket ikke længere fungerer, så er det selvfølgelig skidt, men hold op, hvor er der mange, der har været træt af den her. Er der nogle kommentarer, spørgsmål på det her? Jeg kan bare tage det til sidst. Jo, jeg har altså, men man skal vel på en måde, på et eller andet tidspunkt skal man sige, jeg er den, jeg er. Ja, du skal identificere dig selv. Og hvis man ligesom, det er ikke, så er det næsten over i sådan en spionværktøj, at det er sådan at finde ud af, hvem du er, og sådan nogle ting. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Du skal sige, hvis du fladet, ikke? Ja. Jo. Altså der ligger sådan noget authentication, jeg har ikke et godt... men der ligger, altså, man kan forestille sig NemID eller sådan et eller andet, at altså den standard, de har valgt, det er den her sådan åbne webstandard til at identificere dig selv. Så det slipper du ikke udenom. Altså, du kan jo ikke sende, hvis du sender en eller anden besked til en eller anden LRS, så skal du på en eller anden måde ligesom sige, hvem er du, fordi du har jo actor, verb, object, og actoren skal være noget. Så.
Men for eksempel i Storm Cloud, der er ikke sådan så bare den e-mailadresse, som du plopper ind. Ja, du er logget ind. Ja, det kommer der ikke på andet. Ja. Så den her person her kan være, altså både identificeres med et login på et netværk, med en e-mail, og man kan også have sådan en personlig authentication login, og de siger, at hvis der findes sådan en, så skal den have præference frem for f.eks. en e-mail som identifikation. Så hvis man kører sådan noget uden, et learning management system, eller uden at logge på, så kan man jo ikke se, hvis man har det tracket i sit navn, så bliver man jo ligesom nødt til at, de applikationer, der laver, bliver nødt til ligesom at kende dig på en eller anden fasong. Så er der slet ikke noget administration bag det, eller noget opbygning, i hvert fald i sådan noget, i en organisation, der skal vide, at det er Mette Rasmussen, sygeplejerske på F5, der har. Det behøver du princippet. Og ikke en eller anden, eller det ville være smart i hvert fald at gøre det på den måde, i forhold til, at der står en eller anden Frans Hansi, @gmail.com, altså man ikke aner, hvem er. Ja. Ja. Altså, så det er der behov for i hvert fald. Ja, det vil der være. Ja, man kan også lave authentication til, hvilke ting, der må sende til vores LRS, så vildt fremmede applikationer ikke kan sende ind i jeres. Altså, der er også noget der. Også den her. Altså, er det Tinkan, at de tillader LRS'er at tale med hinanden, så man kan flytte data fra et LRS til et andet. Det var det, jeg var inde på med det her skib. Og faktisk så står der, at det skal de kunne, altså det, der kommer ind, skal komme ud igen. Og det er en massiv forbedring i forhold til Storm. De Storm siger ikke noget som helst om, hvordan data skal gemmes i learning management systemet. Det siger faktisk ingenting om. Det siger Tinkan egentlig heller ikke. Det siger, at man må gemme det, som man vil, men det skal kunne levere det tilbage i det format, de modtog det. Det er jo sådan set meget pænt. Efterladet hylden, som I modtog. Støvsuget og rengjort. En ting kan, at vi tillader, at en aktivitet sender til mere end et LRS. Hvis man sådan tænker over perspektivet i det, så kunne det være, at man, jeg ved ikke, hvordan fremtiden ser ud, men det kunne være, at vi alle sammen er udstyret med et personligt datalogger, learning logger, som de kan ikke helt finde ud af, hvad de vil kalde det. Og når jeg så tog et vilkårligt kursus i en vilkårlig kontekst, at jeg så havde mulighed for at sende resultatet til min eget personlige lille sted, hvor jeg gemmer det, jeg nu har lavet i mit liv, lært i mit liv. Samtidig med det så blev sendt til min arbejdsplads, som bad om at tage kursen. Det kan jeg godt se nogle perspektiver i. Altså, man kunne forestille sig, at man kom fra en uddannelse, og man kunne tage de certificeringer, de kurser, man har taget på uddannelsen, og tage dem direkte med over på sin arbejdsplads. Det kunne man lave meget ud af. Der er selvfølgelig også nogle der er nogle perspektiver i forhold til, hvad for noget information man har lyst til at vise hvem, men teknologien er i hvert fald til det. Læring behøver ikke at starte i LMS. Altså, den kan godt starte på en app, hvor jeg gør et eller andet, og så sender den derfra. Det er en rigtig stor forbedring også. I princippet kunne den starte fra et intranet, hvis bare den sørger for at sende det rigtigt også. I princippet behøvede man måske ikke at have et LMS og et intranet. I princippet kunne man måske have et intranet, som sagde, nu har du set det her dokument, det sender vi lige. Nu har du set det her, det sender vi lige. Nu har du lært det her, det sender vi lige. En sekretær skriver lige, nu har du bestået den her certificering, eller du har været på den her udlandsrejse, eller så er det jorden rundt. Man kan så også koble sig til det på et sent tidspunkt i forløbet og sige, i øvrigt vil jeg gerne have, at jeg skal være tracket, fordi det er jo okay, jeg kan sige, det er noget, jeg får brug for at blive godkendt. Ja. Altså du kan jo godt skrive ind, at du engang har rejst jorden rundt, men så tracker du, når du gør det. Altså du kan der er både tracking tidspunktet, og så hvornår du gjorde det, du kan registrere begge dele. Så hvis et eller andet er relevant, og få på senere. Giver det ikke vis mulighed for at snyde? Jo, helt afgjort. Nu kan vi fordelen, ikke? Okay. Noget, som jeg synes er fint, det er, at sikkerhed og identifikation er tænkt ind i standarden, og de har benyttet en standard, der fandtes i forvejen. Altså den her OAuth, hvordan man udtaler det. Men, her er sådan et slides-dæk fra, I giver mig en credit, en hedder Mark Aberdour fra Epic, som er et engelsk firma, som har deltaget i udviklingen af platformen. Hvor man kan se, der har de sådan et eksempel på en personal learning logger. Der kan I se, hvad der står. Nogle eksempler på nogle Tinkan statements.
der er jo så også noget arbejde der i at kunne få tagget det ordentligt og få administreret det på en eller anden måde, sådan så at efter et års tid, så kommer den der til at ligne Wikipedia eller sådan noget. Ja. Det har du helt afgjort rigtigt. Jeg tænker, jeg har... Skal vi tage den først? Nu har jeg ikke været inde på den. Lad os lige tage udfordringerne. Altså, det, i forhold til... Altså, udfordringen med Tinkercad er, at det er jo work in progress. Det her det er version 1.0. Altså, i 0,95 der fjernede de lige alle de her definitioner på verber, som var i. Jeg på det tidspunkt overvejede lige, at vi skulle lade nogle af vores systemer understøtte de her, så jeg læste, og så hævde de dem ud. Jeg synes personligt, det er en super dårlig idé, de hævde dem ud. Altså helt ekstremt dårlig idé. Ikke? Altså, fordi der kan være to forskellige definitioner på læste, der hedder det samme. Altså, eller afsluttet, der hedder det samme, men hvor man, altså, det er forskellige, sådan rent teknisk. Det er ikke så godt, synes jeg. Der er ikke særlig mange, der på nuværende tidspunkt har adopteret, altså der ligesom har udviklet sig som understøtter Tinkercad. På forfatterværktøjsiden, altså den del af linjen, hvor man udvikler indholdet, der findes 20, hvor jeg synes de vigtigste af dem, det er begge Articulate-produkterne, altså Storyliner og Studio. De understøtter Tinkercad, og Lectora gør også. Men de sender næsten det samme, som SCORM gør. Det er bare sådan lidt mindre og måske lidt mere sexet, men det er det samme. Altså du tracker stort set det samme, men den undtagelse, at du så kan se, at du ser et slide, når det kunne du ikke i SCORM. LRS'er eller LMS, der findes 24 LMS'er/LRS'er i verden nu. Til sammenligning så har Rustici, de har registreret 550 learning management systemer i verden, altså SCORM compliant learning management systemer i verden. Så det er jo ikke alle sammen, der er jo ikke ret meget at vælge imellem der. Og det her watershed LRS, som Rustici, så har de selv har lavet, altså de har jo forspring, de har jo kendt den her, de er jo også privat virksomhed, som gerne vil tjekke den. De har lavet det her. De tilbød 6 pladser, hvor man kunne få billig adgang et år mod at være sådan prøveklud. Jeg synes jo sådan billig, det var da også betalt, altså. Og de kunne kun lave prisen et års tid frem, så det er sådan, jeg synes, det er ret early days. Altså jeg vil for eksempel ikke bruge penge og energi på at konvertere vores systemer til det, fordi at det er så early days. Selvom man kunne få sig en fin markedsføringsplatform ved at være LMS nummer 25 til at gøre det, så kan jeg vurdere, at jeg for mit vedkommende i hvert fald, at jeg ikke vil. Som du har inde på, Ken, meningsfyldt rapportering, det bliver altså en udfordring. Ikke? Fordi hvis vi kan deltage i noget, vi kan smage på noget, vi kan afslutte noget, vi kan løbe, vi kan alt muligt mærkeligt. Hvordan laver du så meningsfyldt rapportering? Altså der giver SCORM, der kan du complete, du kan passe, eller complete, eller incomplete, eller ikke i gang. Du kan passe eller fail. Det er en begrænsning, men det er jo også nogle gange, altså dogmer kan godt være gode, i hvert fald til nogle ting. Troværdigheden af registreringerne. Altså, for eksempel, hvis vi nu tager, jeg mestrer atomfysik. Ja, tak. Altså, det kan godt være. Altså, kan vi lige kvalificere det på nogen måde? Det bliver svært, ikke? Så man kan gemme alt muligt, men så bliver kildekritik. Altså, man selvfølgelig også kan gemme kilden på man kan også sige, det er certificeret, det kommer herfra. Det kan man godt, det ligger i det. Men det er ikke sådan lige til at kigge på. Hvor hvis man har taget et kursus i et LMS, så kan man ind på et eller andet lukket system. Der kan man være nogenlunde sikker på det, man ser, det passer. Så jeg har været inde på risiko for verb-forvirring, altså fordi de ikke har valgt at bestemme, at læste hedder læste defineret som det her ID. Så alle mulige kan bestemme, at læste, der ligger et eller andet i læste. Er der ikke sådan mulighed for, at noget kan være løst registreret, og så er der noget, der kan være benhårdt, altså ligesom boolean, yes, no, bestået, ikke bestået-agtigt? Altså de har pillet det ud. Simpelthen pillet ud, men som jeg var inde på, så altså, storyline bruger completed, past, experienced, answered correctly, de der. Og det vil overraske mig meget, hvis ikke de bliver, men de har sådan bestemt sig for, at det vil de ikke være, det vil de ikke blande sig i. De vil meget hellere have de domænespecifikke
altså for eksempel inden for matematik, at man så finder ud af, hvad ligesom der var noget math, det kom ud af nogen, der vidste noget matematik, og der kom noget andet ud af noget andet. Men altså jeg synes godt, de kunne have taget sådan de mest almindelige helt personlige, altså. Men det valgte de helt ud. I forhold til sådan helt fast, så er der helt fast defineret opgavetyper, altså interaktionstyper for at kunne mappe dem med SCORM. De findes, det er ikke sådan noget. Altså en multiple choice opgave er en multiple choice opgave. Men der er du over i aktiviteten, ikke i verbet. Altså, så er jeg inde på sequencing, som så er træls. Vi kan ikke linke de her forskellige sortkurser efter hinanden. Men altså, fordelen ved at ikke at kunne det, det er, at man designer sine ting sådan, så altså, hvis du nu tager kursuset fra Region Sjælland og putter ind i Region Hovedstaden, og det linker til et eller andet kursus, som ikke er flyttet, så er det jo noget møg. Altså, så de har valgt ikke at ville beskæftige sig med det problem, og så overlader de så problemet til, og det gør det svært med genbrugeligheden. Men det er måske meget, altså det er måske okay, altså fordi det kan man trods alt løse, måske. Den vil jeg lige lade blaffe for lidt, ikke? Nu vil jeg gerne vise jer nogle ting, så kan vi tale om tilkagene i regionerne. Altså. Nej, det kan I ikke se, det er de her super smarte. Det er fordi, at jeg ser noget andet, end I ser, og det er noget med, når PowerPoint er til, så er den simpelthen så... Jeg kan på min vej, vi stjæler min skærm, så nu skal jeg lige holde op. Der var den. Sådan. Jeg kan lige vise, at jeg har her lavet så lavede lidt op med min skærmopløsning, så jeg ikke finder noget. Nej, det er samme problem. Jeg har lavet et meget, meget lille e-learning-kursus, der handler om tiger. Til dagens lejlighedstiger er meget, meget smukke. De har lavet det forfatterværktøj, som hedder Artikel i Storyline. Som kommer her. Det har jeg brugt 4 timer på. Nej, det har jeg ikke. Men I kan se, her er der et billede af en tiger. Og så har jeg et spørgsmål her. Hvor mange underarter af tiger lever i dag? Hvis det rigtige svar er 6. Og så er der sådan en result slide, fordi den er ubegribelig årsag til at lige sende spørgsmål. Og det er ligesom, det er bare et eksempel på, at så kan man lave noget indhold, og det kan være lavet i alt muligt mærkeligt. Det er noget indhold, og så kan man publicere det i Storyline, og der kan I se, der kan man vælge SCORM 1.2, SCORM 2004, AICC, som var det, der kom før SCORM, som var en dårligere udgave af SCORM, og så Tinkan API. Og det har jeg så gjort her. Og man kan så bestemme om, hvad der så ligesom skal være det, der tracker. Altså vil vi have, at jeg er completed, når jeg har set alle slides, det kunne godt være, eller vil vi have, at jeg er completed, når jeg har bestået, svaret rigtigt på de spørgsmål, der nu må være i det her. Det er sådan, så det kan man i både SCORM og i. Og så kan jeg publicere, hvis vi gør det. Og så får vi sådan et her. Det viser jeg, hvad vi får. Det er bare sådan lokalt. Sådan her. Et kursus. Vi kører i en browser. Og svarer. Nej. Så bliver vi glad. Så kan vi lukke det, og når vi lukker det, så sender den, hvis vi havde kørt det her fra et LRS, så vil den sende informationen til det. Eller hvis det er konfigureret til at sende det til det, uden at være startet fra et LRS. Nå. Det man så gør, det er, at man trykker på sådan en, man zipper det. Så kan vi igen det et andet sted der. Og det jeg så har gjort, for så har jeg jo snydt lidt, heldigvis, det er, at det der hedder SCORM Cloud, som er den der Rustici software, der har udviklet tilgang, de har lavet det her SCORM Cloud. Og der kan man få sig en gratis konto på, som jeg bruger til at teste netop det her reference. Men hvis det duer der,
og det ikke duer i vores system, så er det vores system, der er nok galt med, ikke? Og der herinde kunne jeg så invitere brugere til at tage. Så nu er jeg så online, så jeg er lige afhængig af, at jeg er på internettet her. I kan se, der er forskellige brugere, jeg har inviteret her. Det jeg så også gjort, det var, at jeg uploadede det samme kursus i SCORM-format. Tinkan og SCORM-format. Så vil jeg godt vise jer forskellen. Altså, de ser jo ens ud. Så kan jeg så køre det herindefra, og så gemmer den. Jeg er både bestået og completed og brugt 86 sekunder, og det er sammen meget for. Så siger de, vil du starte hvorfra du forlod kurset. Og det er smart. Altså, og men det kunne SCORM også. Og det var den her side, jeg forlod den fra sig. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvad den gemmer. Fordi det er nemlig her. Hvad det vil sige, det er... Ja. Fordi jeg var bange for, at jeg måske ikke kunne komme på nettet, så jeg har hævet det i Word-dokument. Jeg kan se, det er, hvad SCORM vil gemme, for at jeg går ind og svarer på spørgsmålet og går igennem alt det her. Så den tager sådan noget initialize, get value, set value, get value, set value, og altså, hallo. Det er relativt meget. Og hvis vi nu tager den anden, det er det her, that's it. Det er jo ikke ret meget. Så den sådan rent teknisk er den sådan, altså, en smukkere og ikke mere enkelt standard. Men hvis I kigger på, hvad den sender, altså så sender den, at jeg har bestået kursus ID med score 100%. Den gemmer jo ikke alt det der uformelle, som vi snakker om var så fedt. Vel? Altså den gemmer jo stadigvæk det, som værktøjerne kan i udgangspunktet. Det er jo faktisk et af problemerne nu. Nu med den her standard skal vi jo først til at have alle de her redskaber til at gemme al den her uformelle læring. Den er der jo ikke endnu. Det kan vi så bygge ind i måske ind i vores LRS eksempelvis. Men de her standardværktøjer, det er bare SCORM om igen på en lidt smartere måde, ikke? Og så kan det køre offline, eller kan det køre fra en iPad. Men så har vi så det der, altså bestået, som du siger, ikke? Det har vi, okay. Ja, men det er det, jeg siger, altså de her verber, de der er ikke hardcoding i standarden, fordi de bliver hævet ud i sidste øjeblik. Men det er dem, som de her standardværktøjer bruger. Så det kan du godt regne med. Eller, det er ikke i standarden, men må ikke de bliver sådan. Her kan I se, hvordan de rå data sendes. Det er sådan noget JSON. Det er kedeligt at kigge på mailen, der tørrer, men altså, det er noget JavaScript. Nogle JavaScript-objekter. Se, verb svarede på et eller andet objekt, der har et eller andet ID. Det er ikke sjovt. Jeg vil vise jer, skal vi lige finde et slide igen. Noget man kunne bruge det til, noget som vi har overvejet at bruge det til. For eksempel har vi har jo Qualicare som kunder, og Qualicare de har fået et udbud fra Medcom, hvor de skal lave noget benchmarking på SOR-forekomster i forhold til, altså mange SOR er der i en kommune på et givet tidspunkt, og så gør vi en eller anden indsats, og så måler vi, om det havde en effekt bagefter. Og der skal vi lave noget dataindsamling, og det har vi fået, eller det har Qualicare fået nogle SOR-sygeplejersker i kommunerne til at taste ind i nogle spørgeskemaer, og det der indtastningsmekanisme, den har vi så lavet i vores, det er vores LMS i Qualicare udgave, den har vi så faktisk lavet i SCORM, hvor vi så bare har lavet nogle, det her det er i virkeligheden, det kan I ikke se, men i virkeligheden, så er det nogle multiple choice spørgsmål, som ligger inde i SCORM. Men hvis vi har brugt Tinkan, så kunne vi beskrive semantisk, altså vi kunne beskrive, hvad det var for noget, vi hentede lidt mere tydeligt, og vi behøvede, der er også noget teknisk gymnastik, vi ikke behøvede. Men her så giver jeg simpelthen sammenhæng at sige, at det her det er en mand, som har et tryksår, og så kommer der et nyt spørgsmål med, det er kategori 2, man kan se. Altså sådan noget her ville man kunne lave, altså nu har vi lavet det her i SCORM, men det ville man kunne lave endnu teknisk bedre i Tinkan, fordi at, altså lige nu ender det inde i tabeller, hvor der står, hvor de har svaret på forskellige multiple choice spørgsmål i forskellige opgaver. Hvis vi sendte det ind i Tinkan, så ville det jo være
sendt direkte ind i LRS, og det kunne omhandle, altså den person, som det handler om, kunne være identificeret i det system. Der kan der så være noget persondatalovgivningsproblematikker indover, også, men det ligger der simpelthen i det. Altså det er bedre forberedt til det, så det er jo den ene ting, jeg vil vise jer. Den anden ting,